Hallo, velkommen til. Så i dag er det mandag. Jeg er i gang med at arbejde. Eller jeg var faktisk på vej op til bussen for at tage bussen, og så ringer min chef på vejen og siger, kan du lige ordne det her, inden du kommer? Okay, så det er nødt til, fordi det produkt, vi skal have, det har det kun på hjemme på min computer herhjemme. Så vi er nødt til at tage hjem igen, og nu er jeg i gang med at sidde og ordne det for at tage videre igen tilbage på arbejde. Så lige nu er klokken 9, og jeg er i gang med at sidde, jeg sidder bare og venter på, at den bliver færdig, så jeg kan tage videre på arbejde. Så ja, det starter. Så i går var vi ude og hente et bord ude i Robben som Rita. De havde et bord til overs, der kunne hæve sinkes. Der er ikke så rundt. Det her det er faktisk ikke rodet. Der står kun 2 vandflasker. Wow, der er en drikke yoghurt og det. Men nu har jeg fået et bord, der kan hæve sinke, og det er bare så lækkert. Og jeg er i gang med at hækle et nyt tæppe. Fordi sidste gang, jeg prøvede at lave et tæppe, så fejlede det mega hårdt. Så nu er jeg i gang med at lave et nyt. Det er mega lækkert. Det skal være sådan en kæmpe tæppe til de der fede bær der. Men jeg er mega glad for det nye skrivebord. Det ser mega lækkert ud. Men nu skal vi faktisk bare afsted på arbejde. Yippie! Da jeg var på vej normalt, så vælger min telefon at blive mega fucked og siger, at den er blevet cursed og alt muligt. Og det ender så med, at min mobil ender med at sige, at den er cursed og sådan lige nu. Og nu har den sådan factory resettet sig selv eller sådan noget. Ej, den er ikke factory, men den er i hvert fald rebootet og sådan noget, så det er langt tur. Og så på vej hjem, og så ender det så med, at jeg falder og laver et lille hul. Åh, der. Og min strømbukser gik i stykker også noget. Så nu gamle første hjælp. Det gode er, at i dag skal vi have lasagne-rester. Har kæft for noget lort herude? Ej, ikke så slemt som dig, faktisk. Ja, det kunne være værre. Men imens så skal vi have lasagne. Det er lasagnette. Jeg har lavet den, og vi har proppet det der... Bechamel i, så vi håber, det smager godt. Jeg har faktisk ikke rigtig noget at optage noget nu. Klokken er allerede næsten 1. Jeg har bare arbejdet. Jeg arbejder hjemmefra i dag. Jeg er i gang med at redigere en video til min chef, for det, hvor han laver også nogle online-foredrag nemlig. Så det tager lidt tid, fordi det har kokset meget med det her foredrag. Jeg prøver at fikse det og sådan noget lignende. Vi har 2 optagelser, men nogle af dem fucked op og sådan noget lignende. Og det er bare langtrukken, så det tager meget længere tid end normalt, end det normalt ville gøre. Så det tager lidt tid. Ja, det er min gamle tutsko. Det er min pushin. Dem har jeg haft i snart rigtig, rigtig mange år. I dag i posten kom min nye tutsko lige. Er de ikke cute? De er mega søde. De er også bare mega slidt ud. Den her bliver også ved med at falde ud og sådan noget. De er også mega gamle. Så nye tutsko, mega lækkert. Gamle har været mega sød i dag og sagt, Kaja, skal vi ikke have noget lækker aftensmad? Ja, der er nogen, der er heldige. Så gamle har købt sushi. Men vi kom til at sove måske en middagslur lidt sent. Så klokken har været nu like 6, og vi lige bestilte sushi. Ja, det er kvart i 6. Så vi kom til at sove lidt til middag, så vi går en tur nu, og så har vi bestilt sushi her. Vi håber, det kommer klokken 7. Ja, så går det nok. Nå, men jeg er fucking sulten. Hvorfor er det lidt flimt? Det er fucking øser. Oh, nej. Fucking shit værre.
Fordi du er så dum. Hej, bæsen. Hej. Jamen, jeg vil gerne sige hej. Jeg skal bare lige lukke det hele. Ja, du giver mig chili. Som jeg ville skrive til Sofia, bare med F. Sofia. Yes. Chili? Skal du lige gå på alt, så jeg skal finde det af? Hej, baby. Hej. Det er nemmere at skulle lave kopper, når Robin fylder det hele op med lort, så nu skal jeg rydde det op først. Senere. Ja. Hej, Ski.
Den er 6:30 lige nu. Jeg er lige kommet hjem for en halv time siden. Kom lidt sent hjem. Vi fik lige lavet en masse, mig og Robin til sidst. Vi fik også sammen. Vi fik tilføjet en masse trøjer til sådan nogle outlet-numre. Det, så det tog noget tid. Så vi bare haft travlt, og så har vi optaget en mælkevideo. Og vi har bare haft travlt. Så nu er jeg lige kommet hjem, og nu laver vi burger. Yippie! Nu så går Busta. Han gider ikke være kendt. Ligesom dig, Milo. Jeg har købt nye spisepinde. De ser mega fancy. Det er sådan en glimmerboks og alt muligt. Det havde jeg ikke regnet med. De koster vist 53 kroner. Men det specielle ved dem her er, at de er lavet ud af... De er ikke lyserøde, jeg ville ønske, de var. Men det er svært at finde lyserøde spisepinde, der ikke ser mega billige ud. De er lavet af fiberglas. Så de skulle faktisk være... De kan komme i opvaskeren, det er mega fedt. Men de er også sådan lidt mønstrede. Det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have, at der var sådan lidt tekstur på. Fordi jeg synes tit, hvis man har nogle metalnogen, så kan de... når man spiser med dem, så kan det godt falde ned af, fordi det er glat. Og de har de sådan lidt textured eller noget. Sådan lidt, lidt ro og sådan en, så det glæder mig lidt til. Så de skal bare vaskes nu, så kan vi prøve dem. Hallo, velkommen til. I dag er det torsdag. Det er faktisk helligdag i dag. Jeg skal bare være der. Men det er simpelthen fordi, at gamle har fri i morgen, fordi han arbejder nat. Så det er nemmere for dem at arbejde til torsdag nat, i stedet for at skulle være på dag. Altså det normalt, altså sådan ikke have fri dag, og så komme igen i morgen aften. Eller faktisk i dag aften, for så er det alligevel ikke fri torsdag, så det er sådan. Så de er så fri i morgen i stedet for, så jeg spurgte Robin, om det var okay at komme i dag i stedet for, bare fordi det giver mere mening. Og bare så har gamle her fri samtidig, og de har ikke noget problem med det alligevel. De ved, de holder alligevel ikke hele dag, og de holder ikke fri hele dag, fordi det er det samme for dem. Så derfor passer det rigtig godt. Så nu skal vi faktisk bare hen til Robins modtag. Og det er lidt anderledes dag. Vi skal nemlig streame i dag. Jeg har kigget alle vores dårlige varer igennem, så vi skal lave restsalg. Sådan outlet, det glæder jeg mig lidt til. Få det ryddet op og få det væk, så må vi se, om det går godt. Det håber jeg. Man kunne virkelig godt mærke, det var helt i dag. Der var næsten intet trafik. Det var helt mærkeligt. Jeg bare kørte helt alene på landevejen og i byerne og det nærmest. Der var lige et par folk, men det var overhovedet ikke noget i forhold til, hvad det plejer. Men ja, lad os komme indenfor. Du kommer lige vel og siger hej, hva'? Hej, skat. Hej. Åh, gentleman. Er du gentleman? Man kan godt mærke mig, at det er den anden kat. Hun hopper bare direkte op på hendes skød for at hoppe op på computeren. Det gør Chili ikke helt. Det er en rulle toiletpapir derovre. Det er labels. Hej, hej. Chili, hvorfor skal du være så irriterende? Du skal ikke ødelægge min jakke, din noob. Ja, gå da hen og gør det med det samme igen. Hvorfor ikke, idiot? Har du ikke andet at lægge? Nej. Du skal ikke ødelægge den jakke. Så på grund af det hele dag i dag, så bliver der ikke hentet pakker i dag. Og det er fint nok, så i dag skal vi faktisk bare redigere video til de står op, og så skal vi lave stream. Så vi skal bare redigere. Det er også hyggeligt nok. Selvom de der to går og laver ballade i tiden. Ja. Vi gør med shit op til livestream. Det går amok lige om lidt. Det var en god idé. Er der også mere sukker? Ja, jeg tror, der er mere sukker dernede. Stream er ved at blive sat op. Chili er ved at blive sat op. Og mayo. Også med at sat op. Sukker er ved at blive downloadet. Sukker? Jeg har lige købt den der til Buster, og han er allerede helt forelsket i den. jeg har tit set dem, men så koster de 150 eller 100 kroner. Og det synes jeg er lidt dyrt, for de bare egentlig river den i stykker. Det er egentlig bare pap, der er sat sammen. Mm. Men det koster en 50'er den her gang. Oh, der var lige en, der også skulle... Hvad det? Nå, han er mere interesseret i vores hasemik. Og han er bange for hasemikken. Jeg vil ud og købe et babyting og sådan noget lignende. Nå, han sidder flot der. Ja, hvad er det? Jeg har sagt, det er min. Mm. Hvad er det? Filmer jeg ikke nok dig? Hvad er det? Jeg ikke nok dig? Ja, det gør jeg ikke. Hej, Vasi. Skal du ikke prøve at krasse træet? Det er en par lakser. Jeg er med pakke til at flytte, og Buster har fundet den ene lille kasse, jeg ligger og sover på den. Han er mega træt, der sker alt for meget. Så vi har allerede fået, jeg har allerede fået pakket to af mine kasser med tøj. Vi kom lige i tanke om, at, eller jeg kom i tanke om, at
Jeg er jo gravid, så jeg kan ikke passe mit normale tøj nu anyway. Så det giver faktisk mere, måske mere mening at pakke den lortet ned, så det, der er ikke nogen grund til, at jeg kan ikke bruge det nu alligevel, mens vi bor her. Mm. Så. Åh, oh, så skal man lige lægge sig til ret, hva'? Så vil jeg skal have mere plastik op i den her, fordi han ligger faktisk oven på VR-headset lige nu. Åh, okay, den skal nok have lidt i toppen, så. Ja. Lidt så vi har pakket en masse ned, eller hvad? Og vi har også pakket en masse babyding. Se, hvor mange pushini jeg har. Det er jo seriøst kun en push. Ah, okay, du har skudt et tammer i. Ja. Er du sikker på, at det ikke bliver mast? Jeg synes godt nok, det ser mast ud. Men der er så alle mine bamser. Mange af dem i hvert fald. Så, Og der er i hvert fald en pose mere. Ej, ikke en hel. Så mange har jeg. Hvor, okay, hvor er de henne? Okay, hvor er resten af puder? Over det hele. Nej, det tror jeg næsten. Jeg tror faktisk kun, jeg har tre eller noget mere tilbage. Ja, vi har nogle flere egentlig. Men ja, så det går fremad. Vi har også en masse... Det er ikke alt sammen i kasser her endnu. Det kommer i kasser. Meget af det er i kasser, men meget er det sådan noget... poser og sådan noget. Så nu er det bare næsten nemmere at transportere. Nå, sådan der er næsten ingen grund til at pakke det her ned i. Nej, men også den her for eksempel, den har også et håndtag det hele, så det er nemmere at smide om på ting, end at fylde i en kasse i stedet for. Men stuen, der begynder at være ekko i stuen.